Når du ringer Canvas, kan du være heldig at ramme kunder, der lige netop står og mangler din ydelse eller dit produkt, eller som bare altid er frisk på et møde, og det er stort set lige meget, hvad det drejer sig om. Og ringer du til tilstrækkeligt mange, ja, så vil du få en række mødeaftaler, stort set lige meget, hvad du siger, eller hvordan du siger det. Men på den måde kan du ikke lave andet end at ringe, og det kan du ikke leve af. Så det handler om i dette kursus, det er at lære at booke mange salgsmøder på kort tid. Hvilket vil sige også at få et salgsmøde med de kunder, hvor både timing og behov synes at være en hindring. Og det er lige præcis her, når både timing og behov synes at være en hindring, at det bliver svært. Det er her, hvor mange konsulenter siger, det må du altså undskylde, og så smækker de røret på, eller ja, okay, kan jeg lige sende dig materiale, og så kan du ringe tilbage. Men hvad er det lige, du får ud af det? Hvornår siger en kunde ja tak til at mødes med dig? For at kunne svare på spørgsmål, så lad os lige bruge et par sekunder på at forstå vores kunder. Vi ved en meget vigtig ting om vores kunder, og det er, at de handler ud fra motivet om at få succes med deres forretning. Det vil sådan lidt firkantet sige, at skabe størst mulig overskud i forretningen. Med andre ord, de er på konstant jagt efter at øge virksomhedens omsætning eller minimere deres samlede omkostninger. Så kan vi ringe op til dem og på ultrakort tid lave en kobling mellem vores ydelse og deres mål, så er der stor sandsynlighed for, at de siger ja tak til at mødes med dig. Noget andet vi ved om vores kunder, det er, at deres ressourcer er knappe. Specielt når vi kommer til investeringsbudgettet eller til beslutningstagerens tid. Derfor skal du ikke bare lave en kobling mellem deres udfordringer og din løsning, men du skal også sikre, at de oplever, at udbyttet vil være væsentligt større end deres investering. Kan du det, så står du stærkt. Så svaret på spørgsmålet, hvornår siger en kunde ja tak til at mødes med dig, det er, at det gør de, når de kan se, at du virkelig kan hjælpe dem til at nå deres mål. At få forretningsmæssig succes.